Hej, det var faktisk rigtig rart, at du lige kunne komme forbi min lille video her. Og den her gang, der er det en fotoblog, og det er video, hvor jeg vil fortælle om foto. Det kan være, at jeg vil lave en lille fotovideo, hvor jeg viser nogle billeder, som jeg har taget, hvor jeg lige fortæller lidt om billedet og det. Men jeg vil også starte med at sige, inden for selve foto, godt nok er jeg god til at tage gode billeder og det. Men jeg er ikke særlig god til alt det tekniske. Fordi det har jeg ikke lige så meget forstand på, hvad mange af de forskellige ting det betyder. Jeg kan bare tage gode billeder. Men så kan jeg jo altid fortælle, hvordan jeg gjorde, når jeg tager billeder af dem. Men hvis du vil starte med at begynde også at tage gode billeder, hvis du er til spejlreflekskamera, så kan jeg i hvert fald anbefale Canons EOS 1000D, som kan erhverves for 3.000-3.500, hvor der følger en standardlinse med. Det er en 18-55 linse, og det er en zoomlinse. Den er faktisk en rigtig god linse til faktisk rigtig mange ting. Kan også bruges til en smule makro, den kan også bruges til landskabsbilleder, og den kan også bruges til lidt profilbilleder. Så det er faktisk en rimelig god all-round. En rimelig god all-round liste, hvis man gerne vil starte med det. Og så har man faktisk en rigtig fin start. Og når man ser på Canon EOS 400D og 1000D, så er der ikke rigtig noget af de helt store forskelle. Enten at den her den har 7 fokuseringspunkter, hvor er 400D'eren. Den har 9 fokuseringspunkter. Mener også, at 450D, den har også 9 fokuseringspunkter. Men ellers så er de stort set lige gode alle sammen. Og så længe man ikke arbejder med det professionelt eller tjener penge på sine billeder og sådan lidt af hvert, så er sådan en her ganske udmærket. Og skulle du være mere til de digitale små lomkameraer, så tager de også fremragende billeder også. Der foregår meget også digitalt. Så spørgsmålet er så bare, hvilken type man er. Og selvfølgelig ser det måske lidt sej ud, man går rundt med sådan en her. Men ellers så kan man også sagtens tage gode billeder med lille lomkamera, hvis man lige øver sig lidt på det, sådan så det ikke enten bliver suttet eller sådan lidt af hvert. Men ellers generelt set, så er billedkvaliteten, den er faktisk stort set næsten ens mange gange. Men er man så den type, der godt kan lide at tage portrætbilleder, sådan som jeg nogle gange har gjort, når jeg sådan tager billeder af mig selv, så kan en 50 mm linse, den originale, da jeg kun køber originale linser, selvom jeg godt ved, at der findes en mærke, der hedder Sigma, som faktisk også er ganske udmærket, så har jeg det bedst, når det står Canon på. Og en sådan linse her, den købte jeg ind i Klik, og den kostede 1000 kroner, og der kan sikkert nok få et par hundrede kroner billigere på nettet. Men så igen, hvem vil købe en linse på nettet, som bliver transporteret, så den kan komme til skade og alle sådan nogle forskellige ting? Altså selvfølgelig kan den også det i en butik, fordi der bliver selvfølgelig transporteret, men det er på en anden måde. Der kommer der jo et helt læs af gangen i forhold til, hvis det bare er Post Danmark, der skal transportere en liste, så kan der altid ske et eller andet. Og det er jo trods alt lidt nemmere at gå ind i en butik og overlevere den tilbage, hvis der skulle ske noget med den, end det er at skulle sende det tilbage og alt det der. Men det der er forskellen på en 50 mm, det er, at man kan ikke zoome. Og til dem, der skulle interessere, så kan jeg lige prøve at vise fronten. Skal lige zoome ind, sådan så I lige kan se teksten. Det gør, at i og med at det er en 50 mm, i blandt andet forhold til 18-55'eren, så skal man nogle gange en smule længere væk for selve objektet, fordi man føler, at det kommer en lille smule tættere på. Men den tager fantastiske gode billeder, når man for eksempel tager et billede af sig selv til en profil, fordi at alt efter hvor langt væk man står fra baggrunden, så tager den og slører baggrunden.
Men den er ikke så god til, til landskabsbilleder eller makro, i og med at selve den afstand, man skal være væk fra den, den er faktisk pænt stor alligevel. Den er faktisk 0,45 meter, man sådan set skal væk, og der er den her faktisk en smule bedre, der er det kun 0,28 meter. Så det vil sige, det svarer til 28 cm, det vil sige, du kan jo komme sådan cirka så tæt på det, hvor er den her, der skal du sådan her stykke væk. Men altså billederne de fylder en smule mindre i megabyte, i og med at den jo ikke er en zoomlinse, at den faktisk fokuserer mere på det, at du fokuserer på at sløre resten. Altså ergo, det er ikke så meget, der fylder, så jeg vil sige, typisk set så fylder billederne omkring 2-3 megabyte. Hvor er billederne, når det bliver taget med den her, som faktisk fremhæver det hele? Der kan det godt svinge mellem 3-7 megabyte, hvis man så kører på det høje. Og nu kører jeg ikke så meget med RAW, fordi at jeg kan nu bedst lige indstille kameraet, sådan, så jeg får billederne, så jeg rigtig lige skal redigere så meget bagefter. Men der er altid fordele ved at tage billeder i RAW. Men da jeg ikke har et så hurtigt kamera, så den kun kan tage 1,3 RAW billeder i sekundet, i modsætning til JPG, hvor den kan tage 3-5 billeder per sekund. Nogle gange kan jeg godt føle, at den kan tage 5 billeder i sekundet, men det kommer så også mange gange også an på, hvad det er for et memory card, man har. Og nu har jeg så ikke lige noget memory card i det her. Det var da faktisk meget godt, at jeg skulle. Men altså, det er i hvert fald lidt, der kan tage 5 megabit per sekund, eller 5 megabyte per sekund. Og det passer egentlig også meget godt med, at billederne de fylder jo snit 3-5 megabyte. Og den kan tage 3 billeder i sekundet, den her. Så, og selve sådan memory card, der kører jeg med SanDisk. Og der er ingen grund til at købe det for billigt, fordi at jo hurtigere kortet arbejder, desto hurtigere arbejder kameraet også. Så Så et sådan SD-kort, det ligger mellem 300 og 500 kroner, alt efter om du køber det i en butik, eller hvor du køber det, eller det der. Så jeg vil tro, at hvis du skal i gang med det setup, jeg har her, jamen så er det jo alligevel, skulle se omkring 3200-1000, så 4. Så jeg vil sige, for omkring noget, lige omkring 4500, så er du sådan set i gang. Men så skal man så egentlig også have selve interessen i at gå rundt og tage billeder. Jeg har stort set mit altid med mig, fordi man ved aldrig, hvornår der kommer en eller anden bil, man lige skal tage et billede af, eller man lige kommer forbi, det er sgu et skidt godt billede, og så er det jo surt, hvis man lige har glemt kameraet. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og egentlig så kunne jeg sætte links på, hvor man kunne købe det henne. Men når det er så nemt at bare skrive Canon 50mm på Google, og så kommer man ind på PriceRunner, eller man skriver Canon EOS 1000D også i Google, så kan det også være, at man kommer ind på sider, hvor man kan købe det. Så er det ikke rigtig en grund til, at jeg sådan set sætter links på, når det er blevet så nemt. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med på den her første fotoblog, og jeg ved ikke, hvornår den næste kommer. Fordi nu skal jeg lige i gang med at tage billeder, fordi nu er efteråret også begyndt at komme i gang. Så venter jeg lige indtil naturen begynder at skifte lidt farve, og så skal jeg ud og have taget billeder, og så kommer der jo så sikkert nok en lille fotoblog, hvor jeg viser nogle billeder. Men endnu en gang rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej!